meget gerne starte med at sige velkommen til, fordi vi står jo rent faktisk på mit kontor i Visma, så det er vel på sin plads. Ganske kort lidt om mig selv. Torben Ryttersgaard, jeg er 49 år gammel, og jeg har arbejdet her i Visma Consulting som administrerende direktør siden august sidste år. Men jeg kan vel egentlig godt betragtes som en relativt gammel rotte i branchen. Jeg har arbejdet i sektoren i 28-29 år. Det her med digitale forandringsprojekter, og ikke mindst i konteksten digital transformation, det er noget, der har ligget mig rigtig meget på sinde de sidste 3 år især. Jeg har arbejdet med det både i den private sektor og i den offentlige sektor. For at noget kan karakteriseres som digital transformation i min verden, så kræver det, at det er mere end det, vi i IT-branchen har gjort, både i samarbejde med offentlige organisationer og myndigheder og private virksomheder igennem de sidste 30-35 år. Det handler om, at vi gør mere end blot at sætte strøm til eksisterende processer eller eksisterende forretningsmodeller. For at noget i min verden bliver til digital transformation, så skal den forandring, som man gennemfører, berøre både den organisation, som leverer det produkt eller den service eller den ydelse, som der er tale om. Det skal berøre den måde, man gør det på, altså selve forretningsmodellen, man anvender, og som man bruger til at bringe sine produkter eller services eller ydelser ud til kunder eller borgere. Og så skal det selvfølgelig i et eller andet omfang også handle om eller berøre teknologi. Og man kan sige, når vi taler om digital transformation, så er det blevet meget et anerkendt billede på, at man her taler om at anvende ny teknologi. Jeg vil faktisk godt tillade mig at stille spørgsmålstegn ved, om det er så nødvendigt, at det er ny teknologi. Jeg tror faktisk, det er mere væsentligt, at den bliver brugt på en ny måde. Og hvis vi skal sætte lidt flere ord på det, nu skal jeg se, om jeg kan få det til sådan der, så handler det i min verden om, at når vi kigger på organisationen, så skal vi have fokus på at være kundecentriske eller borgercentriske. Altså vi skal simpelthen være klar til at lade den, der aftager service eller ydelse, komme i centrum. Vi skal give vores brugere og vores borgere direkte adgang til at arbejde ind i vores eget system og i vores egne systemer. Og vi skal dele data online med vores brugere og borgere. Og vi gør faktisk det, at vi udvider vores brugergrænseflader til at omfatte vores kunder, vores borgere og vores brugere. Så skal vi arbejde med den måde, som vi arbejder på med vores medarbejdere. Vi taler på nydansk om at empower our employees. På lidt mere reelt dansk kunne vi kalde det, at sætte dem i stand til at træffe beslutninger. Og det handler om, at vores brugere, vores borgere skal kunne mærke, at den person, de har på den anden side af den dialog eller transaktion, man har gang i, at de rent faktisk er i stand til at agere på de informationer, de får, mens de får dem, og er i stand til at tilrette servicen eller ydelsen derefter. Og så handler det om, at vi åbner hele vores systemlandskab for vores eget økosystem, for vores partnere, lige så vel som for vores brugere. Kigger vi på forretningen, og her taler jeg om forretning i bred forstand. Jeg er sikker på, at også alle I, der kommer fra den offentlige sektor, vil give mig ret i, at også her driver man forretning. Og det vi taler om, når vi taler om at påvirke forretningen, det er selve forretningsmodellen. Det er den måde, vi designer vores services på, den måde, vi designer vores ydelser på, og ikke mindst den måde, vi leverer dem på.
Det ændrer hele den måde, vi spiller sammen med både de andre aktører, vi har i vores økosystem, men også den måde, som vi spiller sammen med vores borgere og de, der aftager vores ydelser. Og selvfølgelig er det i den her sammenhæng også meget relevant at se på, at det sidste grundlag, der skal være på plads, er, at vi faktisk opnår en forandret reaktionshastighed. Det, at vi anvender teknologien, skal meget gerne gøre os i stand til både at kommunikere på det tidspunkt, hvor at brugere og borgere har lyst til at kommunikere med os, men skal også betyde, at vi i det omfang, at vi i hvert fald har den regulatoriske ramme til at gøre det, også kan imødekomme behovene langt hurtigere. Og når vi så kigger på teknologien, hvad er det så, den skal levere? Jamen, for at vi kan tale om digital transformation, så er der primært tre områder, som skal være aktiveret. Vi skal arbejde med at kunne dele informationer og kunne skabe indsigt, men også at dele indsigt. Og det betyder, at vi må ikke monopolisere viden. Det er faktisk ret væsentligt for at opnå en reel digital transformation, at vi faktisk deler viden med hele vores økosystem. Så handler det om, at vi skal blive i stand til at automatisere processer, og endelig så skal vi nok vende os til, at vi arbejder på langt flere kanaler, og vi arbejder med langt flere mobile services og langt flere mobile systemer, end vi har været vant til i den traditionelle, kan man sige, digitale forandring. Og hvis jeg så lige må bruge bare 2 minutter på at definere et par begreber, fordi nu taler vi om, og jeg, om digital transformation, og vi har i invitationen til webinaret talt om succesfuld digital forandring. Så jeg vil godt bare lige sige, hvad er det, jeg mener, når jeg bruger de forskellige begreber i løbet af de næste 50 minutter. Jeg ser forandring som noget, der i virkeligheden godt kan være en del af en transformation, men det er en enkeltstående forandring af en proces, eller af et produkt, eller en service. Så noget, der enten er taget ud af en sammenhæng, eller som isoleret forandrer på et enkelt punkt i en kæde. En transformation ser jeg derimod som et sammenhængende program af forandringer. Så for at vi kan tale om en reel transformation, så skal vi kunne definere både en kæde af ting, vi ønsker at forandre, og selvfølgelig et output, som ikke bare handler om selve den forandring, der er blevet gennemført på processen, men selvfølgelig også af det udkomme og den succes, som aftagerne af processen oplever. Og hvad er der så med det der disruption? Er det i virkeligheden andet end et tarveligt buzzword? Næh, kunne man sige, det er det nok ikke. Men når jeg alligevel tager det med i dag, så er det fordi, at jeg tror på, at disruption har fundet sted altid. Vi har altid haft virksomheder og også organisationer, som har været i stand til, på grund af ny teknologi eller på grund af ændrede markedsforhold, virkelig at forandre den måde, et marked har fungeret på. Så disruption er i sig selv ikke noget nyt. Men det, som er det væsentlige, når vi diskuterer disruption, er primært 2 ting. Et, at innovationshastigheden er gået ekstremt meget op i løbet af det sidste århundrede. Og 2, at når vi taler om disruption, så kræver det, at vi løser et behov på en helt ny måde. Og at vi på den måde er i stand til enten at aktivere et helt nyt marked, eller fundamentalt at ændre på den måde, et marked fungerer på. Og det er faktisk en af årsagerne til, at jeg også mener, at disruption er relevant for offentlige institutioner. Offentlige institutioner, uanset om det er styrelser, eller om det er på regionalt eller lokalt niveau, har muligheden for at agere og forandre den måde, deres omkringliggende samfund fungerer på. Og gør man det, og gør man det ved hjælp af ny teknologi, så mener jeg, at det er helt relevant at tale om disruption.
Men hvorfor er det, at vi gerne vil tale om, om disruption? Ja, jeg ser i virkeligheden, at det vi oplever og har oplevet gennem de sidste 10-15 år, er en forandring, der ikke kun handler om teknologien, men som handler om, at teknologien har givet os en række helt nye muligheder. At det handler ikke mindst om, at vi er blevet mobile. I dag bærer vi jo alle sammen rundt på mere computerkraft, end der stod på vores desktop for bare 3 år siden, i form af vores mobiltelefoner. Vi har også en generation, som er vokset op på den her side af årtusindskiftet, som faktisk ikke kan huske tiden, hvor man ikke havde mobiltelefoner. De kan ikke forstå, at der har været en tid, hvor man ikke kommunikerede med sine skolekammerater via mail eller Snapchat eller andre digitale kommunikationskanaler. De millennials, de kræver noget andet af den måde, vi kommunikerer med dem på. Og det er i høj grad den indflydelse, vi ser blive mødt af de virksomheder, som formår at forandre deres interagering med deres marked. Noget andet, der er karakteristisk for vores samtid, er, at vi som forbrugere er blevet ekstremt dygtige til at søge informationer om det, vi gerne vil opnå, inden vi går ind i en interaktion, hvad enten det er med en virksomhed, eller om det er med en myndighed. Så vi har sat os ind i, hvad der er for regler, der gælder på et område. Vi har også dannet os vores eget billede af, hvor godt de regler nu passer sammen med det, jeg ønsker at opnå. Og vi har også forberedt os argumentorisk, sådan at vi er klar til at argumentere for, hvorfor det, jeg har lyst til at opnå, og det, jeg har lyst til at gøre, rent faktisk godt kan rammes og rummes inden for det regelsæt, der gælder. Alternativt, så har vi sat os ind i, hvad er det, der skal forandres i det regelsæt, hvis vi ønsker en forandring af de regulatoriske forhold. Vi er blevet ekspertforbrugere. Det er ikke anderledes at interagere med en offentlig myndighed, end det er at købe et nyt køleskab. Vi har sorteret de 80% af produkterne på markedet fra, inden vi går ned til forhandleren. Og muligvis går vi faktisk ikke engang ned til forhandleren for at gøre andet end at vurdere den fysiske fremtoning af køleskabet, inden vi går hjem og bestiller det på nettet, fordi der var det 500 kroner billigere. Så vi er i langt højere grad i stand til at forberede os og gøre os selv til eksperter. Så er der hele momentet omkring det, at vi bliver flere og flere singler. Og det ændrer også hele den måde, vi interagerer på. Vi i kraft af, at vi har en voksende single-population i den vestlige verden, så oplever vi også, at flere og flere, også voksne, altid er på. Og vi kender det jo formodentlig fra os selv. De fleste af os går ikke ret langt uden vores mobiltelefon. Og at jeg er sikkert heller ikke den eneste, der kan finde på at tjekke, om der skulle være kommet en interessant mail i løbet af aftenen. Og sikkert heller ikke den eneste, der både er på Facebook og på LinkedIn og på andre sociale medier. Men det her er faktisk noget, som er blevet endnu mere synligt på grund af størrelsen af vores single-population. Og det er også med til at forandre den måde, som vi forbruger på. Så er det på den anden side af billedet jo også det forhold, at vi er blevet ekstremt meget rigere, og det er vi ikke mindst i den vestlige verden. Men noget af det, der også er interessant, er, at selvom vi har en ulige fordeling af rigdom, så oplever vi faktisk, at den her nye teknologi er med til fundamentalt også at forandre vores ulande. Og det er jo interessant at se, at vi har en helt anden penetration af mobiltelefoni i Afrika, end vi nogensinde har opnået på computer, uanset alle de mange forsøg, der har været på at lave ekstremt billige laptops, som man kunne masse deployere i Afrika, så er vi i dag i den situation, at vi stort set er oppe på 80% af den samlede deployering af mobile devices i Afrika, som vi er i Vesteuropa. Og det har en fundamental forandringskraft for vores ulande. Så selvom vi taler meget om ulige fordeling af goderne, så er der næppe nogen tvivl om, at det, at teknologien bliver så tilgængelig, også i fattigere områder af verden, vil være med til at forandre
distributionen af rigdom. Og man kan jo altid diskutere, om det er en god eller en dårlig nyhed for den vestlige verden, men et faktum er det i hvert fald, at i kraft af, at det bliver forandret, så opnår vi en større købekraft, også for vestlige produkter, i den ikke så udviklede del af verden. Og hvis vi så går et skridt tilbage og kigger på, hvordan teknologien så er en medspiller i hele spørgsmålet omkring disruption, så er der jo ikke nogen tvivl om, at noget af det, der virkelig gør, at den her trend tager fart, det er internettet. Det er i forbindelse med, at internettet bliver virkelig udbredt, at vi begynder at se de første virksomheder, som vi kan klassificere som digitalt disruptive. Og jeg behøver ikke at gå hele den her liste af forskellige logoer igennem. I vil alle sammen, formoder jeg, finde eksempler på virksomheder, som I kender og forstår. Det, der er det interessante ved den her slide, er i virkeligheden blot at se, at det, at vi er blevet connected, og det, at vi går fra at være connected til at bruge teknologien til at omgås hinanden og blive sociale og etablere sociale medier, og endelig det, at vi bliver mobile, og at vi ikke længere er låst til, at teknologi er noget, vi bruger hjemme på vores skrivebord, hvad enten det så er i virksomheden, eller på arbejdspladsen, eller om det er hjemme i privaten. Det, at vi altid er connected, er med til at sikre en helt anden hastighed i vores egne beslutninger. Og det er også med til at påvirke den måde, vi efterspørger beslutninger af de organisationer og virksomheder, som vi omgås med. Og alt det her, det handler jo i virkeligheden om, at vi gerne vil fortælle, at står man over for et ønske om en forandring, der er så grundlæggende, at man helt fundamentalt ændrer den måde, ens organisation interagerer med sine brugere på, så er det vigtigt, at man ikke bare kaster sig ud i det. Vejen til at gøre det her succesfuldt, det er at forberede sig. Og det var jo så dagens kedelige melding, for det er jo faktisk ikke ret meget anderledes, end det, man har sagt de sidste 50 år. Eller måske endda 150 år. Men det er væsentligt, at man tilgår det her på en struktureret måde. Jeg tror også, at det er klart for alle, at det her, det handler i virkeligheden ikke om at prøve en masse forskellige teknologier af, og finde ud af, om der er en eller to, der faktisk leverer en forandringsmulighed. Det her, det handler om at starte med forretningen selv. Det handler om i virkeligheden at definere, hvorfor ønsker vi at forandre os. Og når vi har fundet ud af, hvad vores forandringsbehov er, så at sige, hvad er det så for en faktisk forandring, som vi ønsker at gennemføre. Og det handler i høj grad om at frigøre det, som jeg personligt kalder organisationens eget innovationspotentiale. Og hvordan gør man det? Jamen, vi tror på, at man ved at arbejde både med den viden, man har om sig selv som organisation, og samtidig anvender nogle måske lidt anderledes strategiværktøjer, end man plejer at gøre det, kan skabe en idérigdom i organisationen selv, som selvfølgelig ikke på alle punkter er umiddelbart anvendelig. Der kommer både gode idéer og dårlige idéer, når man sætter gang i sådan en proces her. Men når man gør det, så får man samtidig skabt en fælles forståelse af et forandringsønske og forhåbentlig et eller flere forandringsbehov for organisationen. Og på den måde, så har man egentlig taget det første skridt ind i en digital transformation, fordi man aktiverer organisationen selv. Det, som vi har fundet, er, at vi faktisk er i stand til at kickstarte den her proces på bare en enkelt dag. Og ja, det er selvfølgelig løgn. Men vi tilbyder et setup, hvor at vi hjælper jer til at kickstarte processen. Og de fleste af de mennesker, der indgår i processen, de starter med at bruge en enkelt dag. Der er nogle af os, der bruger lidt mere tid på at forberede os. For det er klart, at vi kan ikke hjælpe jer
til at være rammesættende for jeres egen forandring, uden at forstå, hvad det er for en organisation, vi arbejder i, hvad det er for en forretning, vi arbejder i, men selvfølgelig også at forstå, hvordan virksomheden og forretningen opfatter sig selv. Vi kalder det en forandringsdag, og det, som vi oplever, at vores kunder får ud af at gå igennem en forandringsdag, det er først og fremmest at få det, vi kalder outside-in-perspektiv på sig selv. Hvorfor er outside-in-perspektivet vigtigt? Jo, det er det, fordi det faktisk kan vise sig, at det ganske ofte er det, der driver reelt disruptive forandring. I stedet for at lave et inside-out og sige, hvad kan vi gøre for, at fru Jensen bliver mere glad, så tager vi fru Jensens briller på, og så kigger vi os ind på os selv og forsøger at finde ud af, hvordan er vi faktisk i stand til at servicere hende på en måde, der gør, at hun oplever, at hun bliver set, at hun bliver bemærket, og at hun får et rettidigt svar. For at gøre det, er vi også nødt til at kortlægge, hvordan I ser på jer selv. Hvad er selvopfattelsen af butikken i butikken? Er man stort set positiv omkring, hvordan man interagerer med sine brugere og sine kunder? Eller er man i virkeligheden der, hvor at man selv opfatter, at man ikke gør nok og ikke er tidsvarende nok i sin omgang med sit marked? Og det sidste element, som vi ser er rigtig, rigtig væsentligt, det er, at den her diskussion, den skal spredes ud på tværs af hele virksomheden. Der er en tendens til, at når vi går ind og diskuterer i ledelser med en andel af en ledelse, eller med hele ledelsen, at så indtager man meget hurtigt ekspertroller. Altså de forskellige roller og funktioner i virksomheden, de bestyrer ligesom et vidensområde. Og ganske ofte sker det i grupper, hvor man har netop forskellige eksperter, at de giver sig til at delegere. De delegerer opgaver, og de delegerer magt og beslutningskompetence efter, hvem der sidder med eksperthatten på i den enkelte diskussion. Når man gør det, så udnytter man faktisk ikke den forståelse og det innovationspotentiale, der findes i resten af organisationen. Man monopoliserer retten til at have idéer på det område, man er ekspert på. Vi har set i en række tilfælde, at det faktisk der kommer rigtig, rigtig gode idéer af at lade dem, der ikke er eksperter på et område, være med til at reflektere ens agerende i området. Det har vi forskellige eksempler på, at giver nye idéer og bedre idéer, og også giver adgang til at forbedre sin service og sin agerende på områder, hvor man egentlig selv som ekspert troede, at her var vi tæt på et optimum. Så det er en væsentlig andel af det koncept, som vi foreslår til at igangsætte digital transformation i en hvilken som helst organisation. Som sagt, så er det her faktisk et setup, som vi tilbyder og leverer ganske gratis. Og hvorfor gør vi det? Fordi at der er jo ikke nogen virksomheder, der i dag er rent filantropiske. Vi ser det her som startskud på en proces, hvor at man netop som virksomhed, uanset om man er offentlig eller privat, tager skridt ind i at strukturere sin anvendelse af ny teknologi og sin forandring af sin forretningsmodel og sin organisation. Og derfor kalder vi det vejen ind i en digital transformation. Vi ser, at vi har et relativt pakkeprogram, når vi kører de her sessioner. Men det, der er det vigtige, er, at vi bruger formiddagen til at irammesætte dialogen, til at give alle adgangen til at levere idéer, men også til at forstå, at digital transformation, det handler ikke om gadgets. Det handler ikke om devices. Det handler ikke om teknologi. Det handler om forandringsbehov i en forretning. Og så gør vi det, at vi i løbet af hele eftermiddagen i virkeligheden laver en række breakout sessions, hvor vi kigger meget nærmere
på i forvejen udvalgte dele af virksomheden. Og igen er det her vigtigt, at der ikke kun sidder eksperter i grupperne, men at man faktisk byder ind til, at alle ikke-eksperterne, som ganske ofte alligevel jo har et billede og en opfattelse af, hvor godt man agerer i virkeligheden, at de er en del af dialogen. Det vi har oplevet her, er, at man i løbet af sådan en dag faktisk er i en situation, der gør, at man bagefter er i stand til at udvikle et helt idékatalog, som kan karakterisere de første trin i en digital transformationsproces. Men det er heller ikke, nogen hemmelighed, at det slutter ikke her. Og jeg vil om lidt komme med et blik ind i, hvordan den fulde proces kan tage sig ud. Og jeg siger med vilje, kan tage sig ud, fordi det her er jo blot et bud på, hvordan man tænker både struktureret processuelt omkring transformationer. Som sagt, så tror vi, det er vigtigt, at man ikke forsøger at gøre det her i for lille en gruppe. Vi tror på, at man skal invitere både højt og bredt. Så man skal selvfølgelig meget gerne have hele sin ledelse på plads, men man må også i meget, meget gerne invitere de folk, som vi jo godt ved er meningsdannere og centrale nøglepersoner i organisationen. Dem, der kan være ambassadører for forandring. Dem, der kan være med til at sprede forandringsviljen og lysten ud til resten af butikken. Og så, som jeg sagde før, så tager det her ikke kun en dag. Det er ekstremt vigtigt, at man er godt forberedt. Derfor så er det ikke anderledes, end at det hold, der kommer ud fra os for at facilitere den her proces, de faktisk har investeret, ja, vi skriver cirka 100 timers forberedelse, har set eksempler på, at det er noget mere. Men det vi gør, det er, at vi stiller en række spørgsmål ud til alle, der skal deltage på forandringsdagen. Og det handler om, det er lige præcis at få det modsatte af det, vi ønsker at gøre på dagen. Vi ønsker netop at få inside-out-perspektivet på forretningen. Vi ønsker at få forretningens egen perception af, hvor de er, og hvor dygtige de er til at gøre det, som egentlig er deres formål. Og når vi har det billede på plads, så gør vi det, at vi definerer en række breakouts, som alle sammen har det formål i højere eller mindre grad i virkeligheden at definere den modsatte position. Altså, hvis vi skal lave et outside-in-perspektiv på vores egen forretning, hvad er det så, vi burde gøre i stedet for det, vi gør i dag? Og jeg vil godt sige med det samme, at der er ikke noget, hokus pokus eller særlige værktøj i kassen ud over det, som findes på markedet. Altså det her er godt nok et koncept, som vi driver, men vi driver det på basis af værktøjer, som er offentligt tilgængelige i markedet. Og det betyder også, at selvom man kommer og beder os om at holde en forandringsdag, så er det ikke sådan, at man er forpligtet og gift med os i resten af sin proces. Her kan man i virkeligheden tage værktøjerne til sig og bruge dem selv. De er almindeligt tilgængelige på nettet, og man får en introduktion til at bruge dem. Men selvfølgelig får man også fornemmelsen af, hvordan det er at bruge de her værktøjer, når man har en professionel facilitator til at assistere processen. Og det er jo selvfølgelig det, vi håber, at man vil se, kan være vores opgave også i den fremadrettede proces. Som sagt, så vil jeg til slut prøve at give et billede af, hvordan en fuld proces kan se ud. Som sagt, så starter det med den her forandringsdag, og i virkeligheden starter det jo med den forundersøgelse, som vi gennemfører
sammen med forretningen. Og i den forundersøgelse ligger også definitionen af, hvad er det for områder, som man skal dykke ned i de her deep dives, som vi kører på eftermiddagen af forandringsdagen. Det er noget, som vi foreslår og lægger op til over for ledelsen, og som vi beder ledelsen om at involvere sig i at træffe beslutninger om. Fordi vi er jo en aktiv medspiller til ledelsen. Det her er ikke noget, vi kan gøre, uden at ledelsen ønsker, at det bliver gjort, og at ledelsen ser det som en interessant vej for forretningen at gå. Som sagt, så kommer der et idékatalog ud af forandringsdagen. Det er det egentlige produkt af forandringsdagen. Og ønsker man at arbejde videre med det, så følger der en proces, hvor man skal kvalificere og kvantificere sine idéer. Man skal forstå, om hvad det er for grundlag idéen bygger på. Man skal forstå, hvad er det for en hvad er det for et behov, som den her idé er med til at afdække. Man skal selvfølgelig også forstå, hvad skal der til for at gennemføre idéen. Hvad er det for forandringer, man er nødt til at lave i sin organisation? Hvad er det for forandringer, man er nødt til at lave i sit teknologigrundlag? Og hvad er det for forandringer, man er nødt til at lave i sin forretningsmodel? Men alt det her, det fører så frem til, at man egentlig etablerer en digital strategi. Og derfor er det også vigtigt at forstå, at idékataloget, der kommer ud af selve forandringsdagen, fører ikke til, at man har en digital strategi. Det er klart, at det er begrænset, hvor mange dele af forretningen, som vi kan nå at lave deep dives på i løbet af en eftermiddag. Men den proces og den metode, som vi anvender, er vi i stand til at replikere ud over den del af forretningen, der ligger uden om de elementer, som allerede optræder i idékataloget. Og at den vej er man i stand til at nå frem til et oplæg til en digital strategi, som jo i virkeligheden er en forretningsstrategi, eller i hvert fald et forretningsstrategielement. Men ingen strategier er interessante, hvis de ikke kan føres ud i livet, og derfor stopper processen ikke der. Efter at man har etableret sin strategi, er man nødt til at bryde den ned til en plan. Det vil sige, at man etablerer et roadmap med en tidshorisont, og derfra træffer man beslutninger om, hvilke dele af strategien skal implementeres først, hvilke dele senere, og hvordan er sikkerheden for, at man tager de rigtige investeringstrin i den rigtige rækkefølge. Vi taler jo teknologi her, og derfor er det også klart, at når vi så kigger på roadmap og plan, så er vi jo nødt til også at involvere nogle arkitekturvalg. Det betyder ikke, at man per definition skal forandre hele sin arkitektur, blot fordi man ønsker at gå ind i en digital transformationsproces. Men det er vigtigt, at man får sin digitale strategi og sit roadmap til at fungere i den ramme, som den nuværende systemportefølje er med til at definere. Og det vil sige, at vi jo et eller andet sted har et to-be-udgangspunkt, som vi ønsker at forandre til et as-is-udgangspunkt selvfølgelig, som vi ønsker at forandre til en to-be-situation. Og det, som er den væsentlige driver for at lave de her forandringer, det er altså de forretningsmæssige mål og krav, som ligger til grund for den digitale strategi. Og det er dem, der er omdrejningspunktet for, hvilke arkitekturforandringer, som vi anbefaler og som kommer ud af roadmappet. Der er ikke noget af det her, som kan bringes til at fungere og som kan blive en aktiv strategiproces, hvis man ikke også involverer en grundig analyse af, hvad er det for kerneværdier, der eksisterer i organisationen. Kerneværdierne er jo væsentlige for at forstå, hvordan vores værdikæde ser ud, hvordan vores produktionsapparat fungerer, og det gælder igen, uanset om man producerer produkter,
services eller ydelser. Det er også vigtigt, at man ikke slår et større brød op, end man er i stand til at aktivere. Det er vigtigt, at man definerer den rigtige timing omkring sine forandringsaktiviteter. Og vi anbefaler ganske ofte, at man i virkeligheden starter med relativt små dele af projektet. Så man også giver sig selv muligheden for at teste agiliteten i organisationen af, inden man brænder en million milliarder af på ny teknologi. Så det handler om at forstå og hele tiden forsøge at ramme optimum i dels det investeringsniveau, som man initierer, dels den forandringsparathed, der er i organisationen, og så selvfølgelig den forandringsparathed og den modtagparathed, der er i omverdenen. Fordi der er ikke nogen digitale strategier, der bliver succesfulde, hvis ikke markedet er parat til at omfavne dem. Der er ikke nogen af de virksomheder, der lykkes med at disrupte deres marked de sidste 10-15 år, som havde kunnet gøre det, hvis ikke der havde været et marked, der var parat til at bruge dem. Og der havde ikke været nogen, der ikke været noget Airbnb i dag, hvis ikke folk var interesseret i at leje deres hjem og deres ferieboliger ud på en anden måde end ved hjælp af dyre producerede kataloger på glittet papir fra de traditionelle feriehusudlejere. Der var heller ikke noget Airbnb, hvis ikke der havde været et ønske i markedet om at få adgang til en nemmere måde at leje ferieboliger på, end at sidde og bladre i alle de her kataloger. Så hvis ikke markedet er parat til at adoptere den forandring, som man ønsker at introducere, så er det dømt til at blive en fiasko. Og derfor ligger det også i setup'et og i processen, at man er nødt til at lave en undersøgelse af modtageparatheden i markedet. Og igen, det er uanset om markedet er defineret som et kommercielt marked, eller et marked af brugere, eller et marked af borgere. Så man kan jo slutte af med at sige, at et af de første krav til, at noget kan blive en succes, det er et, at man forstår sit eget forandringsbehov, og at man er parat til at aktivere forandringsbehovet, og også at forandre organisationen. Og to, at man har afdækket, om den forandring, som man selv finder, er både fornuftig og passende, om den også kan adopteres i markedet. Og hvis ikke man har begge eller alle tre parametre med, jamen så er man i hvert fald i en situation, som har stor risiko for ikke at blive succesfuld. Og med det, så vil jeg slutte mit indlæg, og det gør jeg, som vi gør her i virksomheden, nemlig ved at sige, at når man går ind i det her, så må man ikke være bange for at være for ydmyg. Så be bold. Jamen, tak for det. Jeg tænker, I må meget gerne stille spørgsmål. Vi har ikke fået nogen ind endnu. Hvis I har nogle spørgsmål, så er det bare at stille dem ind her. Men ellers så havde jeg et spørgsmål til dig. Og det var det her med, at du kom ind på noget med en digital strategi. Hvorfor ser du det som vigtigt at have en digital strategi? Jeg ser den digitale strategi som i virkeligheden som et udtryk for en forretningsstrategi. Det er en anden måde i virkeligheden at operationalisere sin forretningsstrategi. Fordi vi starter jo med forandringsbehovet i forretningen. Vi starter med ønsket om at forandre den måde, vi agerer med vores borgere eller brugere. Og når vi gør det, så er det retteligt set en digital operationalisering af en forretningsstrategi. Det kan godt være en strategi, man allerede har etableret. Man kan godt have en strategi, som er eksisterende, og som i virkeligheden er grundlaget for den måde, man starter sin digitale transformationsproces på. Så man blot skal supplere sin forretningsmæssige strategi med en strategi for, hvordan man involverer og tager nye værktøjer i anvendelse for at optimere udnyttelsen af strategien.
Så det er derfor, at jeg trods alt skelner mellem den forretningsmæssige strategi og den digitale strategi. Ja, når jeg hører digital strategi, så tænker jeg også IT-strategi. Er det, hvordan differentierer du de to, eller er det lidt den samme, eller hvad tænker du her? Jeg vil sige, at den digitale strategi hænger sammen med IT-strategien. En IT-strategi, den tager stilling til, hvad er det for arkitekturbehov, man har, hvad er det for teknologiske valg, man træffer, hvordan ønsker man at strukturere sin applikationsportfølje og sin infrastruktur. Er man en virksomhed, der kører best of breed og har et hav af forskellige teknologier i sin portefølje, eller er man en suite-orienteret virksomhed? Hvorimod den digitale strategi handler i virkeligheden i langt højere grad om, hvordan vi integrerer forskellige muligheder, forskellige teknologier, forskellige device-typer, forskellige services ind i den grundlæggende IT-arkitektur, som allerede eksisterer. Det handler om at ikke at lade sig begrænse af det, som jeg lidt kalder den legacy, man har. Altså, at vi ikke starter med at sige, det kan ikke lade sig gøre, fordi vi har jo truffet det her arkitekturvalg, så derfor kan vi ikke tage de her teknologier i anvendelse. Alting handler om integration, og der er ikke ret meget, der ikke kan lade sig gøre i dag. Så den digitale strategi skal hjælpe med at gennemføre det forandringsbehov, der eksisterer på forretningsplanet, og supplere og læne sig op af IT-strategien. Okay. Tak for det. Du kom selv ind på det her med sådan et outside-in-perspektiv. Så tænker jeg lidt på, kan en organisation godt selv etablere et outside-in-perspektiv? Ja, det kan den godt. Det kræver, at man har viljen til at gøre det. Og der er jo rigtig mange organisationer, der i virkeligheden genopfinder sig selv i løbet af organisationens levetid, og måske endda flere gange. Jeg tror, at det, man opnår ved ikke at gøre det alene, kan være hastighed. Og det, der sker, når man inviterer andre ind til at være en del af sådan en proces her, er jo også, at man får et ægte outside-in-perspektiv. At der er nogen, der kommer og stiller outside-in-spørgsmålene, som, hvorfor gør I det? Jeg har ved flere lejligheder set, at det faktisk også kan være en fordel, ikke nødvendigvis i starten af processen, men når man når et til to skridt længere hen i processen og teste sit eget outside-in-perspektiv af på sit økosystem, så inviterer partnere, inviterer kunder, inviterer borgere, inviterer brugere ind til at få testet, om den måde, vi nu ser os selv på, faktisk er reflekteret i den måde, de ser os på. Så jeg tror, at det er gavnligt for alle at åbne dørene og invitere andre til at være en del af processen. Super. Jamen, altså, der er stadig ikke til nogle spørgsmål her. Jeg vil lige sige, at I er mere end velkommen til at stille spørgsmål. I kan både skrive med, I kan også række hånden op, og så kan I få ordet og stille spørgsmål ind her til os. Men ellers så tænker jeg måske, at du kunne... Jeg tænker lidt på det her med om indleder sådan et forandringsinitiativ og arbejdsprocesser i en organisation. Kan du knytte nogle ord til, hvordan man håndterer hele det her for organisationen? Ja, altså... Er det arbejdsprocessen, de ændrer sig, hvordan... Ja. Det er jo ret vigtigt, at man ikke standser et forandringsprojekt og et forandringsprogram som det her ved teknologi og forretningsmodel. Det er ekstremt vigtigt, at man som ledelse forstår, at det vi også taler om at forandre her, det er den måde, mennesker arbejder sammen på, den måde, som de udfører deres daglige arbejde på, og den måde, de opfatter sig selv på, uanset hvilken rolle de har i organisationen. Så den største del af opgaven her handler i virkeligheden ikke så meget om IT-projektet eller digitaliseringsprojektet, men om helt almindelig, ja, jeg har lyst til at sige banal, organisatorisk change management.
Det her, det handler om kultur. Og for at folk får lyst til at adoptere eller acceptere en kulturforandring, så skal de kunne se sig selv i den. Og de skal også forstå, hvorfor den er nødvendig. Der er ikke ret mange forandringer, der lykkes, hvis dem, som man beder forandre sig, ikke forstår, hvad formålet med forandringen er. Og det er den anden grund til, at igen, at vi finder det er rigtig, rigtig vigtigt, at det her det er et fælles projekt for den samlede ledelse. At det ikke er noget, man gør over i et hjørne. Og også meget gerne, at man har sin HR-organisation med i processen, og gerne tidligt i processen. Fordi de bliver i virkeligheden en væsentlig brik for, at forandringsprocessen som sådan kan blive en succes. Yes. Jamen, tak for det. Altså, jeg har stadig ikke modtaget nogle spørgsmål ud fra jer af. Jeg synes, I skal stille spørgsmål nu, vi har Torben her. Vi er så heldige. Ellers så ved jeg ikke, om du måske kunne have i gang af nogle gode projekter, PT, som har haft nogle... Ja, altså vi har gang i et par spændende projekter i offentlig sektor i øjeblikket. Det er projekter, der er startet op for nyligt, og de er så meget i sin vorden, at det nok ikke er rimeligt at omtale dem, før at organisationerne selv er parate til at italesætte dem. Men jeg kan da sige så meget, at vi i øjeblikket kører et projekt i Storbritannien, hvor vi er i gang med og som et resultat af blandt andet den her proces, er i gang med at implementere et helt nyt forretningssystem i den britiske søfartsadministration.